5 days as well, huh? Then we're gonna take the plane away. Oh! Hvad er du med? Hvad er du med? Jeg så lidt det. Jeg fik en på 200 meter med Deagle i hovedet. Og you are... Han er oppe. Jeg er klar til det her snak. Nej, for jeg går med. Oh! Oj! Det var rimelig vildt, der. De er oppe på den anden side af bjerget der. Jeg flyver! Oh, jeg nok en! Maja, what? Nej! Det klipper jeg lige lidt. Holy shit. Åh, jeg stabber ham i luften. Men så er der ikke nogen, der sidder i gymmen lige nu? Nej, han laver flyvehop, og så stabber ham i luften. Hvad så? Åh, jeg nokkede ham bagerst. Oh my goodness. Maja? Ja? Det der, det var lidt godt.